Og vi har Claus, en god mest, som kører foran dig. Jeg tæller ned. 3, 2, 1. God tur alle sammen. Vi kan vel nok forvente at se den første løber og så her. Efter godt 60 minutter. Det er sådan cirka 10 minutter. Måske lidt hurtigere. Det er flot fyr at se alle hjemmerne runde. Stille her ned forbi. Det store tribune. De sidste 4. Jan. Så også A.P. Møller Mærks sendt anløberen ud. Eriksson Danmark, godt løbet, og han ser frisk ud, og Halter Topsø. Og så har vi, var det ikke en, der skulle løbe, ja, han har løbet 2 ture, skal vi lige klappe af DSB-mand der, har løbet 12 km, ser frisk ud, skal lige ud og jogge af 1,5 km, så... Dobbelttur for Nykredit, 12 km. Kan det være godt at have en foran som tempelsætter. Men det er Dennis tænker på i cykelløb, der er det jo sådan, at hvis man er god til at ligge på hjul, så kan man faktisk spare 40% af sin energi ved at ligge rigtig godt der. Sådan er det ikke i løb. Man kan måske godt hente lidt af en stor bredskuldret skur på størrelse med en telefonboks, som man havde i gamle dage. Men ellers er der ikke så meget at hente. Men som sagt, hvis man er en af dem, der godt kan lide en anden sætter tempoet, så kan det være en fordel. Så er Novo Nordisk afsted, ja, med 5. mand. Han spurgte også fra start. Og ja, det er så vi kan faktisk se den på langt, hvor langt det skal der. Eriksson Danmark, come on! 5. løber ude. I ligger rigtig godt placeret. Og Telenor sender 5. Ja, det kan vi helt sikkert, og bevægelsesting behøver ikke at være benhårdt energiarbejde og fravalg og fokusering. Det er ikke så meget det daglige, jævne indsats for at nå sine mål. Altså, det er vigtigt at træne lidt hver dag, end at træne meget 2 dage om ugen for eksempel.